Okay, jeg går ind på spillet nu. Så tager jeg en eller anden fucktart her, og så går jeg fucking i krig, kan jeg godt love dig for. Så må vi se, om jeg dør. Det kunne jeg grine, hvis jeg var lige død. Ind her. Play. Og så tager vi veteran server her. Og så tager vi lige Ellebæl mig fortælle. Den der. Ja, det går altså virkelig dårligt lige nu. Jeg loader den, loader den, loader. Det er ikke til mig. Det er jo heller ikke ideen med en streaming, at... Joho. At andre skal kunne se, at det... Nå, ja, så gør jeg næste to. Det gør jeg bagefter. Mm. Det er bare med at eksperimentere med det lige nu. Ja, men ser vi lige, hvordan det bliver nu her. Bare sådan, så jeg har lidt at vise til... Hvis der tester. Ja, lige præcis. Må se, om jeg dør. Det gør jeg højst sandsynligt. Jeg når garanteret ikke engang at starte her. Jeg lægger mig ned. Læg dig ned. Læg dig ned, din idiot. Jeg er garanteret død nu. Ej. Og jeg står her. Wow. Du her, jeg nakket ind i går. Ja, der er en spiller lige der. Ha. Grineren. Det kan ikke det. Jamen det kan jeg. Nok. Rester jeg ham. Hvor blev han af? Han løber virkelig, virkelig langsomt. Hvordan kører det sådan med streaming i baggrunden? Jeg kan slet ikke mærke, faktisk. Åh, oh, der er... Jeg skulle burde hoppe ned. Der kommer han op. Tre. Og så stiller han sig der. Og så går... Han står der nu. Åh, død. T-rap. Sådan. Nej.